Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er lige vågnet, det er derfor jeg ser så godt ud. Men ja, i dag der har jeg tænkt mig at lave første afsnit af min flytte-vlog-serie. Fordi jeg har aldrig rigtig lavet en... Eller jeg har aldrig lavet en serie ud af det. Okay, jeg stopper bare mig selv her, inden jeg begynder at plapre for meget. Jeg troede, at jeg ville kunne lave en serie, det kunne jeg ikke. Så endnu en gang laver jeg bare en enkelt video. Men ja, jeg skal have nogle forskellige ting i dag. Jeg skal pakke nogle ting ned, og så skal jeg... i Røde Kors og se på et natbord, jeg gerne vil have. Så jeg tænkte sådan, det må da være flyttevlog material. Jeg ved det ikke. Jeg kommer også til at vise, at jeg laver andre ting. Det ved jeg ikke, om man må. Gør man det? Jeg er i køkkenet. Tada. Jeg vil egentlig lige se vores køkken, før vi flytter, for jeg føler ikke, jeg har set det ordentligt. Så I kan fornemme, hvor lille det er. Okay, sådan her ser vores køkken ud. Very small. Så sådan, vi kan aldrig lave mad på samme tid, fordi så fucker det bare op. Altså sådan, vi kan ikke være her ordentligt. Men altså, det har været helt fint midlertidigt. Vi har bare været glade for, at der var et køkken, fordi det kunne godt være, at vi skulle ende med at bo et sted, sådan, hvor der ikke engang var eget køkken og sådan nogle ting, fordi det her er vores eget, sådan, it's all good. Det er fucking glad for, at vi skal ikke. Se, moving day. Moving day. Ja, der er så altså bare et stykke toastbrød, tror jeg, fordi jeg er ikke særlig sulten. Ej, eller hvad? Ej. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Hvorfor er jeg så dramatisk? Det er en beslutning, der handler om, om jeg skal have fucking toastbrød eller æg. Okay, jeg laver et æg. Jeg laver et æg. Tror Maja, hun sover. Jeg har banket på hendes værelse. Klokken den er 10 minutter i 11 nu, by the way. Jeg har banket på rimelig light, fordi jeg var sådan, hvis hun sover, vil jeg jo ikke vække hende. Og sådan, hun reagerede ikke overhovedet. Mit hår kommer nok til at være lidt fedtet. Ej, jeg ved faktisk ikke, om det er så slemt. Det er måske overhovedet ikke slemt. Jeg har spurgt til at shampoo i. Men det er fordi, jeg magter simpelthen ikke at gå i bad nu. Jeg gør det i aften i stedet for. Jeg tænker lidt, at jeg bliver nødt til at tage noget tøj på, som ikke er jakkentøj, fordi de her bukser not it. Så jeg tænker lidt at finde noget andet tøj. Jeg har skiftet tøj. Tada. Det var veldig lige blevet til det her. Føler den ikke helt, men det er fint. Status er, at jeg smutter. Jeg skal i Røde Kors, så skal jeg se, om jeg kan finde det der natbord der. Jeg havde set, da jeg kørte forbi med bussen i går, at der var et virkelig pænt natbord. Så jeg skal se, om de stadigvæk har det, og så skal jeg hente det. Det bliver lidt interessant, fordi altså, jeg tager jo bare bussen, så jeg skal jo tage bussen med et natbord, hvis det er. Okay, jeg er hjemme igen, og det var sådan lidt ret meget en failed mission, fordi jeg fik ikke købt det der natbord. Da jeg sådan rigtig så det, så var det bare ikke så pænt. Sådan, det var meget lyst, træagtigt. Jeg troede, det var mørkere, og sådan. Ja, det skulle jeg simpelthen ikke lige have. Men jeg købte en trøje. Jeg havde egentlig tænkt mig at købe den til mig selv, men jeg giver den til Andreas i stedet for, fordi jeg har bare så meget tøj alligevel. Han har ikke så mange t-shirts, og så kan jeg jo bare sjæle den fra ham anyways. Så ja, det har ikke så meget med flytning at gøre, sorry. Men så har jeg købt en kop. Jeg og Maja, vi har ret mange mærkelige kopper. Kopper koster normalt sådan 5 kroner i genbrug, så ja. På den her står der bare happy birthday over det hele. Man kommer nok til at drikke den, når det ikke er ens fødselsdag, hvilket bare er sådan lidt haha lal. Jeg føler, at den passer meget godt ind. Jeg tænker lidt at vise jer de ting, som jeg ellers har købt til lejligheden. Maja og mig har købt den her vase for ikke så lang tid siden, fordi den kostede seriøst 15 kroner eller sådan noget. Og vi synes, lowkey den er lidt grim, sådan, ja. Vi ved det ikke rigtigt, men altså, den skal bare stå ud i køkkenet. Og så har jeg købt 2, hvad hedder det, lysestager. Og dem har jeg købt inde på Facebook Marketplace. Det kostede 40 kroner for dem begge 2. Da-da. Så spørger de jo meget søde. Og så har jeg også købt et tæppe. Det er også på Facebook Marketplace. Jeg spørger, det er fucking flat og sådan lidt hæklet grønt. Okay, jeg håber, I kan se mig. Jeg ved sgu ikke, hvor godt man kan se mig. Jeg har den her kasse stående inde på min værelse alligevel, fordi der har været nogle ting i den, som jeg så rykkede over i en anden kasse. Så ja, jeg tænker sådan lidt, at nu når den alligevel er her, så kan jeg lige så godt finde noget i den. Let's do that. Men ja, jeg tror bare, at jeg putter jakker ned i den her. Også fordi det fylder ret meget, så sådan. Og så må jeg lige se efter det her, om jeg ender med at fylde en til kasse, fordi sådan. Jeg har én handske. Okay, sagen er den, at jeg sidder og kigger på spisestolen. Det er pisse dyrt. Og ja, det er ret lang tid siden sidst. Og ja, jeg tænker egentlig lidt sådan at stoppe med at filme for i dag, og så filme videre i morgen, fordi at der skal jeg også, hvad hedder det, pakke endnu flere ting ned. Altså i dag pakket er bare en kasse. Alt andet, jeg skal i dag, er slet ikke sådan flytte-related alligevel. Så jeg tænker bare, at vi ses tomorrow.
Okay, godmorgen. Jeg vloggede ikke i går, fordi jeg kan simpelthen ikke filme mig selv pakke ting ned i kasser. Jeg synes, det er kedeligt. Altså, jeg havde tænkt, at jeg ville gøre det, fordi det er det, de fleste gerne vil have jo. Men jeg synes bare, det er så kedeligt. Altså, jeg lavede ikke andet end at putte ting ned i kasser. Og sække og sådan nogle ting der. Og så hører jeg bare musik, når jeg gør det. Sådan, før det bliver en lille smule sjovere. Så sådan, derfor vloggede jeg det ikke. Men ja, i morgen, der skal vi flytte. Så ja, jeg tænkte, at jeg ville vlogge i dag, og så selvfølgelig i morgen. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at lave en serie, fordi jeg har bare sådan ting med, at altså sådan, når jeg klipper min video, jeg klipper også virkelig mange ting ud, fordi jeg gider ikke have noget sådan vildt ubrugeligt med. Så sådan, jeg kan bare ikke finde ud af at lave en serie, fordi jeg klipper for meget fra. I dag, der skal jeg have pakket nogle ting ned fra badeværelset. Jeg skal pakke nogle ting ned fra køkkenet. I nat, tror jeg, jeg gør det. Så skal vi ud med pant og flasker og sådan noget, for det har vi fucking meget af. Klokken er rigtig mange. Klokken er 10 minutter i 1. Fordi at mig og Maja, vi har brugt en taktik, der hedder sov så længe du kan, fordi så går tiden hurtigere, og så er dagen hurtigere slut. Der har ikke rigtig været noget at lave de sidste dage, fordi sådan, så vi har bare været fucking længe op, og så vi sover sygt længe, sådan for tiden at skulle gå hurtigere. Ej, det lyder helt fuck, når man siger det. Vi er okay, det er bare en taktik, vi kører, og den skal vi så af med, når vi flytter, og så skal vi lige finde en ordentlig døgnrytme. Okay, jeg tænker lige at vise jer sådan the situation. Der er noget skrald, der står her, jeg skal smidt ud, og så er der noget tøj. De to her med tape på, det er ikke mine, de skal bare de til en anden, fordi det tøj, jeg ikke bruger mere. Og ja, jeg har en flyttekasse tilbage, som jeg så har fundet ud af er ret meget i stykker. Så det er sådan lidt, det må jeg lige finde ud af. Og så bruger jeg også den her kasse til at flytte noget i, fordi det har jeg gjort alle gange, jeg har flyttet. Og den er også totalt ustabil. Sådan, da jeg købte den, var den seriøst i stykker. Sådan, man kan ikke lukke den her over, så der tæber den nok også bare sammen. Så ja, og så har jeg det tøj, jeg skal på i morgen. Min seng, den er jeg sgu ikke lige rigtig nu. Men ja, som I kan se, så er det rimelig tomt herinde. Så har jeg også vasket en masse tøj. Den her kasse har jeg så også der til køkkenting og sådan noget. Den har jeg ikke fyldt op endnu overhovedet. Vi har talt ned til den her dag siden, at der var sådan 84 dage til, eller sådan noget, fordi vi har talt ned med sådan en app. På en eller anden måde er tiden gået sådan okay hurtigt, imens vi har boet her. December gik pisse langsomt, jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Men så sådan januar, februar og marts, synes jeg faktisk har gået sådan rimelig hurtigt. Altså sådan, de er i hvert fald gået hurtigere, end jeg havde regnet med. Men det er også fordi, jeg har været så meget på Fyn, altså sådan, jeg har næsten ikke været her jo. Jeg kan ikke helt finde noget af. Ja, I kan godt se lidt, kan I ikke det? Nej. Okay, det her er mine ting for badeværelset. Faktisk har jeg ikke så mange ting, som jeg havde regnet med. Jeg har så også lige noget shampoo og balsam og sådan noget. Det tager jeg bag til. Ej, I får nærmest en tour af badeværelset. Okay, jeg har hentet mine toiletting, og de skal bare ned i den her. Jeg går bare i gang med at pakke mine ting ned. Hallo? Hej. Hej. Altså, der er din seng. Jeg venter lige det her. Godmorgen! I dag der er det den 15. april, og det betyder, at vi flytter i dag. Klokken den er 7:30. Ja, vi skal ud og se på lejligheden, eller ud og få lejligheden lige om lidt, sådan vi tager ud og får nøglerne. Og så skal vi tilbage her til at flytte. Vi flytter i dag! Finally! Okay, for at forklare lidt bedre, så hvad hedder det? Så skal Maja og mig ud og have nøglerne klokken 10. Så skal vi også se lejligheden, eller sådan, vi ved ikke, hvordan den ser ud. Vi har været der før, men den er blevet renoveret, sådan hele køkkenet er blevet renoveret og sådan noget, så der er sådan, og der er vist også blevet lagt noget nyt gulv, og sådan, så er der et sted, hvor der var en dør, hvor der nu ikke er en dør, hvor der bare er en væg, så sådan, ja, det glæder vi os bare super meget til, sådan, selvfølgelig. Ja, mine forældre kommer her, 10:30, og så kører vi så tingene derud. Okay, der går noget tid, og nu skal vi ud og have nøglerne. Jeg skal gå til at være så jeg tager den her video, fordi det hele er bare men sådan skriger lidt hele tiden, men det er sådan, det er sådan acceptabel fylde af sådan her situation her. Ja. Så. Hej. I dag der er den 16. Jeg fik ikke filmet mere i går, fordi det er ret stressende at flytte, og sådan, jeg ved, mine forældre havde slået mig ihjel, hvis jeg var sådan, Jeg lige slået mig, det går altså bare ikke. Altså, de kom hele vejen fra Fyn for at hjælpe mig og sådan noget, så. Men vi flyttede ind. Maja, hun er ikke hjemme lige nu, fordi hun er til noget shoot. Så har virkelig kaos. Sådan, det eneste, jeg har oppe, eller hvad man skal sige, det er min seng. Så ja, og så fik jeg købt et
skab i går, som bare står her. Jeg kan ikke engang prøve at samle det, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Så min ven Magnus, jeg talte om ham et par gange. Jeg har aldrig set ham, men Magnus' ven. Jeg har set ham, men det er meget lang tid siden. Men ja, han kommer på tirsdag og hjælper mig med det, fordi han alligevel arbejder i København i øjeblikket. Og han er tømrer, så jeg er sådan... Han kan godt samle et IKEA-skab. Det er perfekt. Jeg ved godt, at det burde en hver anden person også kunne. Så alligevel, det er fandme svært at samle skab. Så han kommer og hjælper mig med det. Og måske hjælper han mig også med at hænge gardiner op. Fordi jeg får faktisk gardiner i dag. Men sådan, jeg kunne kun bestille sådan nogle lange nogen. Altså jeg kommer til at vise jer dem. Som går helt ned til gulvet. Men det kan jeg ikke have, fordi jeg har en meget tyk radiator. Så det vil bare ligge sådan ud over. Så derfor skal jeg bare lige have syet gardinerne op. Det burde virkelig ikke tage så lang tid. Jeg har bare ikke noget bord, og Maja har heller ikke noget bord. Vi har sådan et altanbord ude i køkkenet, så det er nok det, jeg kommer til at sy på, hvis der. Jeg tænker lidt at vise jer lejligheden, for det er nok det, jeg allerhelst vil se. Så man kommer ind her. Vi har købt en måtte, og vi kan simpelthen ikke finde ud af, okay, skal den ligge sådan her? Eller sådan der, fordi så ser det hele også bare skævt ud. Nej, det har vi haft mange problemer med. Så til højre, for når man kommer ind, så er der så mit værelse. Og ja, altså, som I kan se, så er det meget sådan rodet lige nu. Der er ingenting, der er på plads. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det her sådan mærkelige hul. Jeg ved ikke, hvad man siger. Fordi man kan heller ikke hænge noget op. Det kan ikke lade sig gøre. Så jeg kan ikke hænge spejlet op, men jeg tror bare, jeg lader det stå. Og så hænger jeg måske en plakat. Altså med elefantsnot op her. Men ja, mit skab er derovre. Det skal samles. Det skal stå derovre. Og så ved siden af mit værelse, der er Majas værelse. Da-da-da-da. Yes. Over på Majas værelse, I kan se her, døren. Mit værelse, Majas værelse, badeværelse. Det ser bare sådan her ud. Det er et rigtigt københavner badeværelse. Men det er ret stort, altså sådan nogle her kan være meget værre. Det er egentlig meget fint. Vi skal købe en eller anden kommode ting hernede, fordi der er ingen steder, at vi kan have ting. Altså vi kan stille ting der, og det får man lidt tilbage af. Så ja, så skal vi selvfølgelig også have et badeforhæng og sådan noget. Så hvis man fortsætter fra badeværelset af, så er der to skabe. Hvor vi nok kommer til at have håndklæder og sådan noget. I kan lige se. Jeg ved ikke, om I synes, det er så interessant. Ej, den er så fucking... Ved I hvad, det kan jeg ikke se. Nå, så hvis man fortsætter, så har vi the kitchen. Ja, lige nu, der er måske nogen, der kan kende det her sæt her. Det er mit altansæt fra, da jeg boede på Østerbro. Men ja, køkkenet er fucking stort. Sådan, og der er en masse gulvplads og sådan noget, og vi er så glade for det. Men ja, vi skal så have et bord, der er større. Vi vil gerne have et klapbord, sådan når man får gæster og sådan noget. Men ja, det finder vi ud af. Og så vil vi gerne have sådan et lysskilt her. Og vi har mange planer. Alright, så. Okay, jeg har modtaget mine ting fra IKEA. Jeg har skjort mig klar, tror jeg, i forhold til, hvordan I så mig sidst. Jeg har fået mit sengetæppe. Det er jeg sygt glad for, fordi at det blå sengetæppe, jeg har, det synes, det er hæsligt. Jeg havde en dobbeltseng i Kastrup, så jeg ville gerne have noget til bare lige sådan at dække det hele, som ikke var så dyrt. Ja, så jeg købte IKEA. Det grimme, der er for 75 kroner, og det ligner synes, det er et viskestykke, så det skal bare smides ud. Det er meget cute. Hov. Og så købte jeg jo gardiner. Jeg købte sådan en dobbelt gardinstang. Den skal lige samles, ikke? Men ja, hvor der er der ligesom er to, fordi at så skal jeg have et inderst, som er sådan tyndt, til bare at have for om dagen. Og så yderst skal jeg have et, der er lidt tykkere. Det yderste gardin, det er det her sådan blå. Jeg overvalgte at åbne det, fordi... Ej, det er flot. Ja, ja, ja. Jeg vil lige åbne det andet gardin. Det er lidt mere spændende, føler jeg. Det ved jeg ikke. Det har noget mønster på, tror jeg. Jeg tror godt, I kan se det. Sådan blander. Nu kan I se det ordentligt. Meget smukt. Det er fucking flot. Men ja, det er ligesom til at hænge inderst, fordi så kan man have det sådan her om dagen, så folk ikke kan se direkte ind, fordi at, vi bor på stuen. Så der er lidt nøjere, synes jeg. Man føler sig bare mere safe, når man bor højere op. Det er ikke et kæmpestort issue. Sådan, der er så mange mennesker, der bor på stuen, så det går nok. Det er det, jeg har bestilt i den her omgang, og så skal jeg op og hente en lampe senere. Jeg har købt en lavalampe, det jeg synes er meget griner. Så jeg fik ikke noget at filme mere. Men ja, jeg håber, I lige nåede videoen, og så ses vi selvfølgelig i min næste. Okay. Ja, jeg fik ikke filmet mere. Men så bare det, jeg sagde. Jeg håber, I kunne lide den, og vi ses bare i min næste video.